Jeg hedder Inge-Lise Petersen, og jeg skal fortælle lidt om Distriktsforeningen af menighedsrådsmedlemmer på Frederiksberg. Distriktsforeningen er, som navnet siger, en forening af menighedsrådsmedlemmer i Frederiksberg Provsti, og den udgør bindeledet mellem de lokale menighedsråd og Landsforeningen af menighedsråd, som er menighedsrådenes interesseorganisation. Distriktsforeningens bestyrelse vælges af og blandt de frederiksbergske menighedsrådsmedlemmer for 4 år, og den består for tiden af Inge-Lise Petersen, der er formand, Margit Toksvær, kasserer, Vibeke Terkelsen, sekretær, samt provst Kirsten Jørgensen. Der vælges ny bestyrelse på generalforsamlingen i foråret 2021. Distriktsforeningen fungerer lokalt som arrangør af kurser og temamøder for medlemmerne. Vi sørger for, at der udbydes relevante kurser for menighedsrådsmedlemmer med Landsforeningens konsulenter som undervisere. Dels grundkurser for nyvalgte medlemmer i almindelighed, dels særlige kurser for menighedsrådsformænd, kasserere, kontaktpersoner og kirkeværger. Den 11. januar var der for eksempel et online-kursus for nyvalgte menighedsrådsmedlemmer, hvor der deltog 40 fra Frederiksberg. Derudover arrangerer vi selv temaaftener og seminarer, oftest i samarbejde med provstiet, om emner, som vi finder særligt relevante lokalt. Disse arrangementer handler ofte om menighedsrådets indholdsmæssige opgaver. Vi har således haft en temaaften om sognenes socialetiske ansvar. Distriktsforeningerne udgør som sagt bindeledet mellem de lokale menighedsråd og Landsforeningen af menighedsråd. På den årlige generalforsamling udpeges de 5 delegerede, som Distriktsforeningen på Frederiksberg har ret til at sende til Landsforeningens årsmøde. Det er også distriktsforeningerne, der opstiller kandidater til Landsforeningens bestyrelse. Udover bestyrelsens arbejde for menighedsrådenes interesser, udgiver Landsforeningen menighedsrådenes blad. Landsforeningen har desuden en række konsulenter, der står til rådighed for menighedsrådene med råd og vejledning om næsten alle sider af menighedsrådsarbejdet. Hvad enten det gælder opgaven som arbejdsgiver og forvaltningsmyndighed, arbejde med økonomien, eller der er brug for støtte til kommunikation eller udvikling og samarbejde. I de fleste tilfælde er denne service gratis for medlemmerne.